Regnormen er det allernederste led i fødekæden. Lad os tage et kig ind i dette spændende dyrs spændende. Regnormen er da det mest røvkedelige dyr på jorden overhovedet. Bjarne er en regnorm med en fremtid som alle andre regnorme. Som om vi gider hænge ud med en orm. Med en lang karriere foran sig i kompostvæsenet. Ja, jeg ved, det vi hører til nederst i fødekæden, men er der ikke nogen andre, der kan tage den chat? Og så er der lige det med kærligheden. Hej. Hej, kom. Gloria. Lad os gå op for en scene. Hvad ser hun i ham? Altså, du mener udover at han er en bille og berømt og fyrer den totalt af, når han er on stage? Det eneste gode er, at nu kan det heldigvis ikke blive værre. Glæd dig til efterårsferien, for her kommer historien om at finde en gammel discoplade på bunden af en papkasse. Lilla! Jeg har det! Hvad er det for en slags audition, det her? Det disco, og det fede er, at hvis vi bare spiller The Boogie, så begynder alle at danse. Hvem vinder de dejlige 10.000 kroner? Altså, nu kan jeg desværre under ingen omstændigheder afsløre noget om vores første gig. Men det er det store Grand Prix, og vi kommer i fjernsynet. Kan I mærke det? Yes! Peter Frudin. Insekt-sound. Ingen ormelyd, vel? Trine Dyrholm. Lød det ikke godt? Lars Hjortshøj. Den er fra min farfar. Jeg synes, jeg hørte musik. Nej. Birte Neumann. Vi skal Vinde. Og Henning Jensen. I orme, I skal til rode rundt i vores andres kompost. Disco-ormene i biograferne 10. oktober. I kan godt se det, ikke? Fra nu af er der kun én vej, og det er op.